Away, som jeg kan se har flere investorer, som også er med her i dag. Det er en dag, hvor man fejrer, at huset eller konstruktionen har fået spær eller tag. Og det kan man jo sige, det har vi nu. Det kan vi jo se, alle de ting, der ligger på det. Først så vil jeg gerne sige tak til Poul. Jeg vil gerne sige tak til Poul for hans arbejdsindsats, ukuelige arbejdsindsats, og ikke mindst den førnævnte optimisme. Jeg tror, jeg har aldrig arbejdet sammen med en håndværker, der har haft så meget optimisme til at kunne løse et projekt, hvor vi som meget kritiske øjne derindefra har syntes det fuldstændig umuligt mange gange. Og når jeg så går ud og spørger Poul, så har han altid en løsning på det. Det synes jeg er fantastisk. Det synes jeg, der var ekstremt mange håndværkere, der kunne lære noget af det. Nogle gange synes jeg måske også, at optimisme er lidt overdrevet. Jeg synes, det er fedt i hvert fald. Det vil jeg gerne rose. Så vil jeg også gerne sige lidt om projektet. Jeg synes, det har været fantastisk at være vidne til, at vi sådan lidt efter en meget lodret opstart, hvor alting, der blev gravet hul, der blev gjort en masse ting, så har vi været igennem en lidt længere proces med en del udfordringer. Der har været ledninger i jord, der har været høj vandstand, der har været svaner, der har været problemer ved Brøndum med nogle praktikanter, som ikke helt var så hurtige som de andre til at producere stål. Der har været rigtig mange ting. Jeg synes, det er fantastisk, at vi er nået hertil. Jeg synes, det er fantastisk også at se en proces, hvor der er en del af byggeriet også er meget procesorienteret. Det vil sige, at man har meget fokus på processen, i og med, at det er et opfinderprojekt. Det synes jeg også har været sjovt at være vidne til. Ja, det er jo sådan, at når man så holder sådan en rejsegilde her, så er det også bygherres måde at sige tak for en god proces. Det er en måde at skåle for byggeriets sikkerhed, og ikke mindst for håndværkernes velbefindende, har jeg været inde og slået op. Og der vil jeg da håbe, at der ikke sker nogen arbejdsskader, og det har vi også været lidt bekymret for. Så jeg vil håbe, at I alle sammen kan være med til at skåle for byggeriets sikkerhed, og for ikke mindst håndværkernes velbefindende i resten af processen. P-liften, længe leve! Skål! Skål! Tak for samarbejdet.